I fremtiden er der en kanin, og denne kanin er den sidste kanin i verden. Og han er ked af det. Han har ingen brødre kaniner, ingen søstre kaniner. Han sidder bare helt alene og spiller guitar. Og han er ked af det, fordi alle de andre dyr, de griner af ham. Hey, Schlange, hallo. Wohin gehst du? Nee, festera noa, gaur mamba beltzarekin egingo dut dantzan. Kann ich mitkommen? Zu, nirekin dantzen? Tanzen? Dantzen! Ja, tanzen! Dantzen! Tanzen! Ez. Untxitxo, zu badakizu untxi batek, beste untxi bat behar duela. Horrela bi untxiak elkarrekin goxo dantzan egiteko. Warum bist du so grausam? Ich habe keinen Tanzpartner. Ich bin das letzte Kaninchen der Welt. Barkatu untxitxo, astuta neukan. Festa zoragarria izango da! Agor, untxitxo! Hey, hallo! Hallo, Pferd! Wie geht's? Hej kanin! Jeg så dig slet ikke. Wohin gehst du? Bandeord, så hej. Kann ich mitkommen? Du vil gerne med mig? Oh, hey, ich bin ein super Gitarrist. Nej! Fordi kanin, du skal da starte dit eget band. Ja, sådan en lille kanin trommeslager, kanin bas, kanin sanger, og så dig på guitar. Det bliver übercool, mand. Warum bist du so grausam? Ich habe keine Kaninchenband. Ich bin das letzte Kaninchen der Welt. Ej, undskyld. Ej, det havde jeg fuldstændig glemt. Var det pinligt? Ej, det må du virkelig undskylde. Var det trist? Men hey. Hvorfor starter du så ikke bare din egen solo-karriere? See you later! Hey, hallo! Hallo, Löwe! Hej, Kanin. Wohin gehst du? Fotballtrening. Hey, kann ich mitkommen? Du, bli med meg. Ich bin ein super Torwart. Altså, jeg er jo løve, ikke sant? Og du er jo kanin. Litt søt, kanskje. Urettferdig. Men vent. Hei, du, det skal være turnering til helga. Ja da kan du ha ditt eget lag med kaniner. Ja, du trenger kun 10 kaniner til. Warum bist du so grausam? Ich habe keine Fußballmannschaft. Ich bin das letzte Kaninchen der Welt. Nei, vet du, det hadde jeg helt glemt, altså, kanin. Nei, nå ble jeg lei meg, men... Ja, nei, men du kan jo begynne å jogge. Triathlon! Hey, Oin! Cześć, królik. Ja, wohin geht ihr? Idziemy grać w szachy. Kann ich mitkommen? Schach spielen? Pewnie.
Jeśli masz partnera. No wiesz, jeden królik, 2 króliki grają w szachy. Koń na 3, wieża na 5, szach, mat. Oj! Eulen! Kaninen var meget ked af det. Meget, meget ked af det. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Men så, da han var på bunden, i hans mørkeste time, der fandt han svaret. Ich habe die Antwort. Die Antwort. Ich baue eine Maschine. Isoski makinyabat? Maszynę do kawy? Popcornmaschine? Nein! Ich baue eine Maschine, die Kaninchen macht. Kaninchen. Og er I klar over, hvor svært det er at lave en maskine, der kan lave kaniner? Det er altså rigtig svært. Det er meget mere svært end Lego eller Minecraft. Men alligevel gjorde han det. Han lavede en maskine, der kan lave kaniner. Hallo, mein Freund. Kaninchen. Ser I? Sagen er, hvis man har én kanin, så er der ikke noget problem. Fordi så har man kun én kanin. Men hvis du har 2 kaniner, så går der ikke længe. Så har du pludselig 4 kaniner. Og kort efter det, 8 kaniner. Og så 16 kaniner, 32, 64, 128, 256, 512, 1024 kaniner. Og når du har over 1000 kaniner, så har du virkelig kaniner alle steder. Kaniner i træerne, i toiletterne, i køleskaberne, i skolegårdene, i haverne. Kaniner alle steder. Entzun, Unchicho. Badirudi arazo bat dugula, Aber was kann ich tun? Ho, zer egin dezakegun? Na, stopp. Nicht essen. Wyślemy je na marchewkową planetę. Gut, zum Karottenplanet. Aber ihr versprecht mir, in Zukunft nett zu sein. Hey, Pferd, und jetzt? Bandprobe. Og kaninerne tog afsted til Gulerødsplaneten. Men ikke vores kanin. Han blev, fordi nu havde han venner. Hver søndag dansede han med slangen. Og han blev målmand på løveholdet og et vigtigt medlem af hestebandet. Og han var glad.